Du har indkaldt mig? Ja. Og du mener det? Selvfølgelig. Det er godt. Og du har skrevet under. Ja, fuldstændig. Og du giver ikke op. Ja, jeg er klar. Du ser godt ud i uniform. Ja, det tak. Bubber har aldrig været soldat. Men nu er hans tid kommet, for BS har indkaldt ham til militærtjeneste. De næste 3 måneder skal Bubber gennemgå et krævende træningsforløb i hæren, søværnet og flyvevåbnet. For til sidst at prøve kræfter med nogle af USA's dygtigste soldater på den berygtede amerikanske Rangerskole. Men spørgsmålet er, om Bubber er gjort af det rette stof. Kan han stå distancen med BS til lands, til vands og i luften? At gå rundt sådan her, det skal nok blive sjovt. Så er det således, at i dag har vi jo fået tilgang af en ny rekrut. Velkommen til, rekrut Bubber. Tak. Sergeant. Kaptajn! Så her i firmaet, der siger vi, javel, herr kaptajn. Så knytter man hænderne, kænger over i håndledet. Og så armen til siden, frem med brystet, hagen op. Og så svarer man, javel, herr kaptajn. Javel, herr kaptajn. Så bare i hovedet med det. Det er jo ikke altid, man har spejl, så... Kommer det af, det der? Ja, det kommer af, vask. Det er bare at bruge lidt sæbe, skub. Så ligger man ligesom en base, ligesom damerne vil sige, ikke? Sådan lige en ansigtsmaske her. Den er bare grøn, den vi bruger. Så tager man en sort. Det er perfekt. Ja, den er okay. Så har vi i hvert fald lidt farve over der. Hvad er det ulækkert. Hvor vasker jeg så hænder bagefter? Jamen, vaske hænder, det gør vi ikke. Så gør vi lige sådan her, så kører dem. Så har vi også fået sløret vores hænder her. Det er så vildt, det her. Altså, det er fint nok, og der er sikkert også ligesom en høj teknologi, der har fundet ud af, at det her, det er... Så kan man ikke kende folk. Men der er jo noget fastelavn over det her på en eller anden måde. Du er gruppe før. Før noget kommando, få tropperne frem. Jeg prøver. Og så hold lige pipen op i jorden. Okay. Og lidt i stilling. Nej, så kigger du lige en gang. Alle med. Dejligt at høre. Vi foretager et stillingsskifte. Hold jer nede og fordel jer på de poster og de grupper, vi kender. Det er modtaget. Skift. Gruppe, hold 1, støtter og hold 2, springer. Er I klar? Jeg kunne bare prøve her. Du holder lidt. Nå, jamen, Så siger du bare, klar til spring, og så afsted. Hvem er så med 2? Jamen, de ligger et helt andet sted. Ilden er fri. I kan nedkæmpe fjenden. Skift. Så siger du, ingen fri. Ilden fri! Kom op i skydespil. Ja. Go! Hold jer nede! Ilden fri! Jeg aner ikke, hvad de skyder efter nu. Hold inde, dreng! Fjenden er nede, ude, væk, gone. Slut. Modtaget slut. Okay. Tak for hjælpen. Hvis man i hovedet kan motivere sig til, nu er det ægte, og det er krig og så videre, så tror jeg, at man får rigtig, rigtig meget ud af sådan en træning her. Men jeg har ikke den der aggressivitet, som der bliver ved med ligesom at være drivkraften her i det her. Og det skal man jo være, hvis man er soldat. Så skal man være aggressiv. Jeg kan heller ikke sådan en holdsport. Altså, jeg har aldrig kunnet det. Det der med, altså sætte sig op på noget. Hvis man vinder, fint nok. Hvis man ikke vinder der, jamen, bare man havde en god dag, ikke? Sikringsretning ned ad vejen. Men jeg synes, det er lidt mærkeligt at stå og blive ved med at kigge over i den retning, efter nogen, man ved ikke kommer. Og det forstår jeg godt. Men nu ser jeg. Kan du godt det? Ja, hvorfor? Det er, altså soldaterne, de render rundt med dem her i lommerne. Okay. Bubber. Ja. Er du bange for den? Nej, jeg prøver bare ikke om, du ligesom står og skruer den af, fordi hvad er dårligt det? Det er detonatoren. Det er den, der springer. Der er forsinkelse i den her. Den tænder nede i granaten.
Men hvad nu hvis den der er dårligt lavet, så du siger 3,4? Bubber. Der er ikke noget her, der er dårligt lavet. Lidt den ud. Drej og træk. Ja, hånden tilbage. Er du klar? Kast. Hurtigt væk. Det er godt. Ja, det er godt, Bubber. Rolig. Okay? Der er tryk på. En håndgranat er jo ikke bare til at springe huller i jorden. En håndgranat spreder sin splinter ud, og sikkerhedsafstanden er faktisk 250 meter. Men splinterne flyver ud af alle verdenshjørner og går lige igennem marv og ben. Men man skal være præcis alligevel, fordi hvis det mål, man havde, lå der, så var det forkert. Nej, fordi springstykkerne, de flyver. Prøv at se. Prøv at se alle de mærker. Kan du se det? Det er granatstykker. Det er splinter, og de er kommet fra 20 meters afstand. Det er sådan nogle stykker her. Prøv at se. Ja. Det her, det er stål. Prøv lige at mærke. Ja, for sådan en i huden. I huden. Den snitter lidt i kroppen. Det er derfor, det er væmmeligt. Ja, men sådan er det, Bubber. Jeg er helt forpustet, og mit hjerte det banker. Der er nogen, der har konstrueret det her til at tage andre folks liv. Og det er bare usmageligt. Og så er man selv hoppet med i galejen og kan mærke, at man får et lille kick af braget, af adrenalinpumper, fordi man ved, at det her det er dødsens farligt, og det er fuldstændig alvor. Og alligevel tager man det som sådan et game. Og det er det, der er rigtig, rigtig uhyggeligt, når man tænker på, hvad konsekvenser sådan et enkelt kast og en enkelt granat det forkerte sted har. Så sigter du, og når du har målet, så råber du til mig, skud kommer. Men skytten, han får simpelthen nakkeskade det her. Så afsikrer du. Ja. Jeg synes bare, den er så vild, den her. Bare læg skulderen imod, tag ordentligt fat. Nej, jeg er bare bange for den der rekylen. Det er jeg virkelig, fordi jeg ligger med øjet helt oppe i den der. Jamen, det er jo ikke et gevær, du skyder med, det er en raket. Bubber. Jeg kan heller ikke ligge op ad den. Jeg sikrer det igen. Sig det så. Jeg er bange for den. Hvad? Jeg er bange for den. Er du bange for den? Ja. Hvad er du bange Prøv for? det nøjere. Hvad? For den er så aggressiv. Jamen, det er jo bare tryk. Jo, men jeg ligger helt oppe i den, og når den kommer tilbage, det kan jeg ikke, det bryder mig bare ikke om. Nej, men det kan jeg godt forstå. Men der sker ikke noget. Så det vi gør nu, det er, nu ligger vi os ned, lukker, jeg råber lukket, du afsikrer, så siger du skud kommer, og så holder du dit sigt, og så brænder du lortet af. Okay? Klar? Lukket! Så sigter du. Er du klar? Jeg skyder nu. Ja, skud kommer, siger du. Ja. Helvede, der kunne jeg mærke det i mit ben. Jeg ved godt, der ikke er noget, men jeg har det fuldstændig som om, det brænder her nu. Prøv lige at sætte dig ned. Prøv at høre, vi er midt i en ildkamp. Ja, altså, vi er soldater. Hele min ene side her, den brændte. Altså, du har det dårligt med at ligge og skyde den af. Men så bare vent til, at der er nogen, der skyder efter os. Jeg tror, vi simpelthen har for tynde bukser på til det. det tror jeg. Det her, det er jo ikke brandhæmmende. Det her, det er sådan en sommerbuks. Ja, jeg tror, hvis jeg lukker op nu, så har jeg ikke noget hår. Det tror jeg ikke. Fred!